Det, der ligger på bordet her foran mig, det er en dopplerradar. Det er faktisk en lille mikrobølgebaseret enhed, som konstant sender radiobølger ud fra overfladen af printkortet her, og hele tiden sammenligner det udsendte signal med bevægelse. Lad mig vise det meget simpelt. Nu holder jeg min hånd henover her. Jeg holder hånden stille, så stille jeg nu kan. Og lige så snart jeg bevæger hånden, så reagerer kredsløbet, og lampen, jeg har sat på her, tændes. Det er et meget, meget simpelt kredsløb, vi har med at gøre her. Og det, jeg har tænkt mig at vise i denne her video, det er i virkeligheden, hvordan det her kredsløb virker. Jeg prøver lige at bevæge hånden en gang mere, og straks har vi bevægelse. En af de interessante ting ved sådan en dopplerradar, i modsætning til for eksempel en infrarød føler, det er, at radiobølger jo trænger igennem materialer, som ellers ikke tillader infrarøde stråler at komme igennem. Og det vil sige, at denne her radar, den kan faktisk bruges til rumovervågning, også gennem lukkede døre og lukkede vinduer. Men hvordan virker sådan en dims her? Jeg har en dims mere her. Og det er noget småt elektronik med noget overflademonterede komponenter. Så for at få mere indblik i, hvordan det her virker, så skal vi altså lige have det under mikroskopet. Så jeg hiver lige mikroskopet frem her. Sådan her. Så har vi enheden nede under mikroskopet, og vi kan begynde at kigge lidt på, hvordan denne her dims reelt virker. Det, der falder ind i øjnene, det er to ting. Det er den chip, der ligger her. Det er en Rockwell RCWL9196, som egentlig ikke direkte har noget med radaren som sådan at gøre. Denne her enhed er den, der reagerer på de interferensmønstre, der kommer fra radaren og tænder og slukker lampen, filtrerer i øvrigt signalerne. Selve radaren, den består af det kredsløb herude, en transistor i midten her, en antenne, som i det her tilfælde altså er et stykke kobber på selve printkortet. Det er en meget nem og billig måde at lave antenner på. Og selve svingningskredsløbet udgør så her af transistoren og nogle kondensatorer rundt omkring her. Det kredsløb her, det svinger med omkring 3,1-3,2 GHz og sender med nogle ganske få milliwatt. Se, princippet i en dopplerradar er jo så, at de her radiobølger, de sendes ud fra enheden her, faktisk nærmest sådan rundt om, men altså kraftigst i vinkelret på printkortet. Og hvis radiobølgen rammer en enhed, som ikke bevæger sig i forhold til radaren, ja, så reflekteres radiosignalet, radiobølgen, ved at den bliver 180 grader fasefordrejet, fuldstændig som et spejl. Og når der kommer den samme radiofrekvensbølge tilbage til svingningskredsen her, så sker der ingenting. De to bølger udsluger hinanden. Det her mærker kredsløbet ikke. Men hvis jeg gør det, at jeg bevæger den enhed, der er foran radiobølgen her, ja, så vil min enhed jo skubbe den bølge, der reflekteres, en lille smule i forhold til den udsendte bølge. Det er det, man kalder doppler. Det er også det, man kender, når for eksempel en ambulance kører forbi på vejen, så stiger tonen af sirenen, når ambulancen kører hen imod en, og den falder, når ambulancen kører væk fra en. Det er dopplereffekt, og det er fuldstændig det samme her. I det øjeblik, enheden bevæger sig ned mod radiobølgen, så faseforskydes og frekvensændres bølgen, og den interfererer så med den udgående bølge. Og her kommer det smarte i denne her enhed, nemlig det, at der på bagsiden her ligger sådan to nærmest ret uskyldigt udseende cirkler, som er forbundet gennem de her huller med radioen her på den anden side. Det er de huller, der er her og her. Det er mellem basis og kollektor, og i øvrigt også emitter, på denne her transistor. Og hvorfor gør man det? Jo, det gør man, fordi det her kredsløb, vi har på bagsiden her, faktisk jo også udsættes for denne her dopplerskiftede reflekterede bølge. Og i det øjeblik, man putter den reflekterede bølge ind i det her kredsløb,
så påvirker det selvfølgelig den oscillator, der sidder her, fordi pludselig kommer der energi ind i kredsløbet, som ikke var der før, og det vil sige, at dette kredsløb skifter sin frekvens. Og det er den frekvensændring, som det her kredsløb herover reagerer på, og hvis det overstiger en vis ændring, ja, så tænder lampen, og vi har en alarm, der er altså noget, der har bevæget sig foran enheden. Kan man så se det i praksis? Ja, det kan man faktisk jo. Man kan jo se, at lampen tænder. Men jeg kan også vise det på en anden måde. Jeg kan nemlig sætte min spektrumanalysator, altså et apparat, der kan måle radiobølger og radiobølgers frekvens. Jeg kan sætte den til at måle, hvilken radiofrekvens, der kommer ud af det her svingningskredsløb. Og så kan jeg prøve at bevæge, for eksempel min hånd, hen over svingningskredsløbet, og så skulle vi gerne på spektrumanalysatoren se, at det giver anledning til en ændring. Det prøver vi. Jeg har nu gjort det, at jeg har flyttet min spektrumanalysator, det er den sorte kasse her, med sin antenne hen, så antennen ligger lige nede under svingningskredsløbet her. Det er fordi min enhed her har ikke nogen særlig imponerende forstærkning oppe omkring de her 3 GHz, som det her kredsløb svinger ved. Plus at kredsløbet her sender med en meget, meget lille effekt, fordi det ikke må forstyrre den anden radiokommunikation, der måtte være i 3 GHz-området. Og det jeg har gjort så på min spektrumanalysator her, det er, at jeg har fundet svingningskredsløbets grundfrekvens. Det er den top, vi ser her. Det her, det er, vi har frekvensen herudaf, og vi har signalstyrken opad her. Og den her top her viser altså, at der inden for et snævert frekvensområde her er en radioaktivitet, en udsendelse af radiobølger, som altså giver noget energi i det her område. Og det, der er meget tydeligt allerede her, hvor jeg sidder og bevæger min hånd her, kan jeg se, at jeg kan køre hånden op og ned, så kan man altså se, at centerfrekvensen for det her svingningskredsløb svinger helt vildt i forhold til min påvirkning af det her kredsløb. Læg mærke til, hvordan jeg kan flytte toppen her ved at køre min hånd frem og tilbage. Man skal lige tænke over, at der er en lille smule forsinkelse i forhold til min bevægelse her, og så i forhold til apparatets registrering af bevægelsen. Der sker en form for formidling af resultaterne, ellers ville det her blive alt for flimrende at kigge på. Og jeg kan også gøre det her. Nu tager jeg min hånd og flytter det ned under bordet, og nu bevæger jeg hånden under bordet. Jeg kan se, at det virker sådan set akkurat lige så godt at bevæge under bordet. Rækkevidden af kredsløbet her er cirka 8 meter, og man kan faktisk bygge forskellige former for indkapsling, så man kan retningsbestemme, hvis man har behov for at få en mere præcis og mere afmålt måling, for eksempel ned ad en indkørsel eller inde i et bestemt rum. Ideen med dem her er altså, at de kan erstatte for eksempel de infrarøde personinfrarøde registreringer, altså de her PIR-alarmer, som vi kender så godt fra vores alarmanlæg. Og fidusen med dem her er, at de reagerer altså gennem materialer. Man kan altså ikke gemme sig om bag ved gardinet. Selv hvis man er tæt på den her, selv en ganske lille ændring i for eksempel vejrtrækning. Jeg kan godt prøve at vise, hvor følsomt det her kredsløb egentlig er. Nu leger vi lige, nu skal jeg lige koncentrere mig om at holde hånden stille, det gør jeg nu. Nu leger jeg lige, at det her det er en brystkasse, der lige trækker vejret. Ja, man kan faktisk ikke engang se, at jeg bevæger hånden, så følsomt er kredsløbet. Så her har man altså faktisk en moderne og super effektiv erstatning for de 10-20 år gamle infrarøde PIR-alarmer. Sådan virker en dopplerradar.